Yes. Polar, Skal du bare angribe? Ja, bare. Ja, bare Bare angreb. tag. Det I er når fint. ikke at slå den ihjel alligevel. Jeg har timers for Blazer Light anyway, så... Ja, disengage Bare bare løb lige herop, en... Christian, når jeg siger til. Hvad siger du? Du skal bare løbe herop, når jeg siger til. Jeg har, timers for hans Space of Light også. Det er du også skal stoppe, selvfølgelig, men... Ja. Jeg har kun 150 penge, det skal du til at spille med, mand. Ja. De er skønner noget. Du er klar til at egenbakke helt lort ekstra, hva'? Jo. Yes. Okay, here we go. Nu begynder han. Okay, kom herop, Christian. Nu skal du bare undgå Blade Stormen, han laver. Hop ned nu. Turn sig nu. Det virkede. Kill mig. Nå, det gør ingen skade. LOL. Det virkede, man. What the fuck? LOL. Best trick EU. Virker det ikke egentlig andre, så? Hvad er noget her? Kontinenter? Har mit pedestal derude, haha.